for mig ikke at kunne komme herind i parken. Det har simpelthen været så frygteligt, fordi at det er herinde, jeg får min energi. Nu hvor jeg som sygeplejerske har arbejdet med coronapatienter, og det har været rigtig hårdt, så har jeg jo med den kontrast til at være fodboldfan også, og så ikke kunne komme til fodbold og så videre. Jeg ligesom ikke har haft det frirum. Jeg har følt mig drænet i al den her tid. Når jeg går til fodbold, så er det jo ligesom mit sted, hvor at jeg bare føler mig hjemme, og det er bare det sted for mig, der betyder alt. Og det er simpelthen taget væk. Altså det er bare lidt svært at forstå for folk, der ikke har det som det, der betyder rigtig meget for dem i livet. Så er det bare, det er svært at sætte ord på. Og det kan for nogen virke helt, det er jo bare fodbold, men det er det bare ikke for mig. Det ikke at kunne komme herind, det er jo ligesom at have mistet noget af sig selv. Og sin identitet i den grad, altså det er jo det, jeg gør. Det er jo mine ting. Jeg savner det der nærvær, der er i fællesskabet i parken, som er helt specielt. Græsset og luften og menneskerne, og det er ubeskriveligt. Vi har jo set nogle andre sider af hinanden nu, hvor at vi ikke kunne se, så vi ikke kunne være inde i parken, så jeg har bare oplevet sådan nogle søde ting fra mine fodboldvenner med, at de har sådan sendt søde videoer, eller lige husket på, at de tænkte på mig, og nogen har sendt blomster, blå og hvide selvfølgelig. Og en dag jeg kom hjem fra arbejdet fra hospitalet, så stod der en kurv til mig med gaver fra nogle fodboldvenner, og det betød bare så meget, fordi det, jeg savner allermest, det er jo at være her i parken, altså være her sammen med dem, der ved, hvor meget det betyder. Jeg synes, at forholdet til klubben også er blevet styrket, fordi at det har tydeligt gjort, hvad der betyder noget for mig. Jeg har i den grad lært ikke at tage det for givet, at jeg kan komme i parken og se fodbold. Og jeg har tænkt meget over, hvor meget jeg skal nyde, når det engang bare bliver muligt at komme herind igen. Jeg tager slet ikke tænkt på, hvordan det bliver første gang, at jeg får lov at komme ind igen. Jeg bliver sikkert rigtig meget berørt, ligesom jeg gør lige nu. Men det bliver da bare så fedt, når man kan få lov at mærke det der sus igen. Og ja, det glæder jeg mig virkelig til. Det gør jeg. Ej, fodboldsangen simpelthen. Det savner jeg så meget. Råb navne op, klappe spillerne ind. Amen. Det glæder jeg mig virkelig meget til. Det første, jeg skal gøre, når jeg kommer herind igen, når portene åbner, det kommer lidt an på, hvad restriktioner der er. Men hvis jeg må, så skal jeg da kramme mine fodboldvenner. Jeg vil bare nyde det helt vildt, når jeg kan få lov til at komme ind igen. Jeg vil virkelig tænke over, hvor heldig jeg er, at jeg kan få lov til det. Det er så dejligt at være her. Selvom der ikke er fodbold, bare det at mærke, at nu er jeg lidt hjemme igen.